Papa. Gustav! Ja. Hvad går der igennem hovedet på dig lige nu? Vi skal til VIP-fest i aften, du. Til fest med Barbara. Præcis. Og bror, du skal give dit allerbedste skud på hende. Jeg skal være min bedste ven, når du skal gå i sin drømmebil. Bare... Er du okay? Jeg har aldrig haft det bedre. Ej, au. Au, er det fucking røde pølser, det her? Er du okay? Hvad laver sådan tre flittige gokkeprinser her, hva'? Har du noget tøj, så jeg kommer til at forplante mig? Ja, altså jeg tror faktisk ikke, vi har andet det her. Allan, du skal køre frem. Kan mærke en lille forplantningsstang. Ja. Altså vejen til knald er lang og kompliceret i forhold til, hvor kort tid det var. Hvordan får jeg dem til at kunne lide mig? Det gør du ved at være sød og opmærksom og... Ja, eller bare tage dem, du kan få. Det er også en strategi. Jeg kan godt lide din jordbær. Min mor, hun er totalt no-go, okay? To en gang. Ja. He's a virgin. So don't listen. Goddag. Vores soveværelse er... Jeg mener...